spoiler sig, folkens. Og i dag skal vi spille noget Dravet Redown, og vi tager den laveste player, fordi så er der en chance for, at det kører og ikke masse kick. Lad os prøve at se. Sky. Nej. Sådan er der ikke mere. Ninja, ja, det kunne man ikke lide. Man lærer efterhånden også at kende de der ord, der er med i spillet. Lad os lave en billede. Det er dårligt det her. Og hun klarede det. Hun klarede det. Selvom min tegning ikke var den bedste. Går lige ind og finder en ny server. Fordi den der, den blev til... Okay.
Der ved jeg godt, hvad er. Hvis jeg ellers kan få lov til at skrive. Nej. Jo, er det ikke. Sådan der. Nogle gange skal man også lige skrive rigtigt, ellers så virker det ikke. Men jeg vidste godt, hvad det var med det samme. Pizza. Ja, det kunne det godt være. Paint. Nej, det kunne det ikke være. It's soap. Nej. Okay, det var. Ja, så det var det. Spejling egentlig på engelsk, det hedder hvad er det? Nudel. Aha. Thank you.
Nu kan jeg se, hvad det var. En B, selvfølgelig. Nu skal jeg ikke skrive det fjollede hoved. Og så se her. Flag. Pizza igen. Nej. Hvad kunne det så være? Hvad kunne det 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 være? Hvad? Kunne det være crystal? Ja, det kunne så. Ikke diamond, men krystal. Diamond are close. Gemma was close. Jeg tænker, at vi prøver lige at spille, indtil jeg får lov til at tegne igen, og så bliver det også det sidste for denne gang.
Jelly. Det var faktisk meget godt tegnet. Jeg kunne se med det samme, hvad det var. Nu bliver det min tur igen. Adopt me queen. Yes, sir. Magnet. Ja. Yeah. Nej, vi skal ikke kigge. Det er en god tegning. Jeg gider ikke at få point på den måde. Ja. Skal vi stå. Ja, fordi en person skriver. Water. Nej, der er nogen, der har gættet det. Sky. Rain. No. Sun. Ocean.
et spøgelse. Nej, jeg vil ej. Det er en, der tegner. Nå, er det snart min tur igen? Jeg kan ikke se noget som helst. Skal vi ikke tælle der glasses? Ja, vi har set, hvad det er. Det er du vidste godt, hvad det var. Du havde bare ikke lige skrevet det rigtigt. Lad os lige tage den her runde med. Og så. Hvad er det? Nixon. Det
Det er... hvad er det? Er det en anvil? Nej, det er det ikke. Det er en... flower? Nej. Yeah. Zombie. Okay. Og jeg vil sige tak, fordi I så videoen. Smid mig gerne like, hvis I kunne lide den. Smid mig gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie. Husk at abonnere, og skal også subscribe for fremtiden på min kanal. Og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.